Du lytter til samtaler fra skriveværkstedet med Louise Rams og Michelle Louise Friis. I dag skal vi tale med forfatter og komiker Sanne Søndergaard. Velkommen. Hvornår er tekster noget, hvor du tænker, at det skal blive til noget? Eller er det sådan, jeg vil skrive den her bog, så går jeg i gang? Det er lidt svært at sige, men faktisk den her, lige præcis den... Nej, så er der et andet sted. Jeg har udgivet 5 bøger nu, ikke? Og de er alle sammen udkommet, fordi jeg har haft et godt samarbejde med en redaktør. Ja. Forstået på den måde, at redaktøren har opfordret mig til at skrive. Ja. Og det tror jeg er fordi, at jeg ikke... Altså nu lever jeg jo egentlig, altså man kan jo ikke leve af at skrive, så skal man dele med at have skrevet mange, og sælge mange bøger. Og det er jo simpelthen så stor en proces at gå i gang med et bogprojekt. Så derfor så skal man ligesom, eller enten være Toni Morrison og bare virkelig ville det, eller også så skal man ligesom have en eller anden form for garanti for, at det i det mindste bliver til noget. Fordi det der med at sidde og skrive, det gjorde jeg faktisk med Hellmann, min tredje ungdomsbog, den prøvede jeg at få udgivet. Den skrev jeg, og så prøvede jeg at få den udgivet sådan, som rigtige forfattere gør, hvor de sådan sender den ind til forlaget. Der fik jeg en 3-4 afslag på den, inden jeg så fik den udgivet på mit allerede eksisterende forlag i Gyldendal. Det kunne jeg bare mærke, det kan jeg simpelthen ikke, det kan jeg simpelthen ikke holde til at være i en kreativ proces, der er så udmattende, og så i sidste ende afhænger af, om der er nogen, der lige synes et eller andet. Og der, fordi jeg netop også jeg laver comedy og holder foredrag, og det er jo meget mere noget, jeg gør nu og her og får respons på det nu og her. Det vil sige, det lever ligesom, det er en helt anden form for kreativitet, fordi et bogprojekt, det er så introvert, og det er så langtrukket og pinefuldt, at det der med ikke at vide, om det bliver til noget, og ikke at få nogen løbende respons på det, det er simpelthen... Det ville jeg simpelthen ikke kunne holde til. Man sidder og skriver og skriver, og man ved ikke, om det nogensinde bliver til noget, eller om verden kommer til at modtage den, hvis ikke man har ligesom en aftale. Præcis. Så jeg har været så heldig, at jeg har haft nogle redaktører, som sådan har forhåndsgodkendt en lad os lave noget sammen. Altså ikke sådan, at jeg har fået en kontrakt og penge op front. Det er slet ikke på det, men de har bare sagt, hey, det virker som om, du har noget. Det vil vi gerne se noget mere på. Og det er nok... Altså bare det der med, det er sådan en opmuntring. Ja. Og egentlig har sådan... Altså det er egentlig ikke, fordi de har været sådan specielt meget inde over... Min redaktør på Grif har været en del inde over processen på den her bog, jeg har skrevet. Men det er jo så også 14 forskellige historier. Så der kan man sige, der var ligesom... For hver gang, jeg afleverede en historie, var der ligesom en afsluttet del af processen. Men det er ikke sådan, at de sådan er inde i skriveforløbet. Nej. Det er sådan inde, når man afleverer noget færdigt, ikke? Ja. Men så jeg er ikke sådan en, der bruger dem til at læse undervejs på den måde. Altså, ja, men jeg har brug for, at de siger, når jeg sådan sender dem et udkast eller en idé, at de så siger, ej, det lyder fedt, det vil vi gerne se. Ja. Og så tænker jeg, okay, så tror jeg på den. Ja. Så det er sådan en lille smule, jeg skal lige have sådan skudt bjørnen lidt i foden, inden jeg sådan... Jamen, det forstår jeg. ...løber med det helt store. Ja. Så nej, jeg er ikke sådan en, der bare har, du ved... Men jeg har altid skrevet, og jeg har vildt meget liggende derhjemme i skuffen. Men jeg har virkelig startet på så mange romaner. Men det er det der med, jeg bliver simpelthen ikke færdig med dem, fordi jeg ikke aner, hvad jeg skal med dem. Men den her, den startede faktisk som en idé til en roman. Og så sagde Charlotte, som var redaktør på den, så sagde hun, hvad med at prøve at skrive nogle korte historier? Så kan det være, at du får dem færdige. Ja. Og så tænkte jeg, det skulle være meget sjovt. Jeg er jo vant til at lave kort ting, for det er det, man også gør som komiker. Så laver man det, der hedder bits, som jo er sådan nogle små 5-10 minutters ting, hvor man ligesom snakker om det samme emne, og så går man ligesom videre til noget andet, så man bygger sådan hele tiden ovenpå. Så det er faktisk en måde, jeg har været vant til at arbejde på i mange år. Og derfor synes jeg også, det var en fed proces, fordi det var ikke så udmattende. Fordi jeg ligesom kunne dykke ned i hver historie, men så var der også en afsluttet. Det var ikke sådan, altså i de gange, nu har jeg jo skrevet 4 romaner, og de er sådan, til sidst i processen, der kan jeg simpelthen ikke rigtig sådan holde styr på, hvad det er, jeg laver, fordi man kan ikke læse 300 sider igennem hver gang. Man mister fuldstændig sådan fornemmelsen, og hvis man begynder at rette noget undervejs, så skal man jo rette det hele vejen igennem. Så heldigvis så kan man jo lave søgeafsted, hvis man lige pludselig finder ud af, at en person skal hedde noget andet. Ja. Men... Ja.
Jamen altså, bare i den her nej, der, det min redaktør kan jeg afsløre, men der er en fejl i, fordi at jeg havde skrevet Walter både med og uden H. Nå, min mand hedder Walter, så det, ja. Ja, det her, de varierne ser vi ofte. Men man skulle mene, at når man har valgt en person og ligesom givet ham et navn, så skulle man også have en idé om, at så har han altså det der med at både... Men det er fordi, jeg undervejs i processen fandt ud af, at jeg synes, det så pænere ud med H. Ah. Men så fik jeg ikke lige rettet det første gang, jeg skrev det. Nej. Og det er sådan nogle... Altså, og det der selv på en... Altså, det er jo en historie, der er 10 sider eller sådan noget, ikke? Ja. Alligevel kan man godt miste overblikket. Så når man så sidder med sådan en historie på 300 sider, så det synes jeg godt kan være sådan en helt... Ja, der er lige hen og lukket hund, døren, bare hunden. Også. Det var faktisk hunden, der ringede før. Vi giver hunden skyld. Ja. Men ja, så det var faktisk frisættende for dig at skulle skrive i et lidt kortere format. Er det rigtig forstået? Og ja. vi snakker om, at man skal lave en, ikke en toer, fordi jeg hader at lave toer, men en anden med nogle flere noveller i. Det er måske et lidt andet tema. Det er faktisk sjovt, du siger kvinder og seksualitet, fordi det er jo noget af det, jeg også overvejer at skrive lidt om, for det er også noget af det, jeg synes mangler rigtig meget i litteraturen. Altså. Og det er også noget af det, der har været på hjerte, også i dit comedy, ikke også? Ja, hvor du har været meget modig. Ja. Du har det hele taget været modig. Du har også været på forsiden af Politikken med kønsbehåring, hvor i hvert fald man lige kunne se noget af det, ikke også? Ja. Som virkelig satte gang i nogle debatter. Ja, det er jo meget sjovt, at man er modig, når man bare viser, hvordan en kvinde ser ud i virkeligheden. Ja, det er rigtigt. Wow. Ej, hvor er det vildt. ja, men igen, det for mig... altså, det er lidt det der med, at der er jo ikke nogen pointe i at gøre det, hvis der er nogen, der har gjort det før. Mm. Eller hvis det er noget, som man har set masser af gange, eller de historier har man læst. Og det er også derfor, nu siger jeg det sådan lidt for sjov, men det er faktisk oprigtigt talt. Altså, jeg er helt op til bunden af hagen, midtet med historier om mænd, hvide mænd, hvide heteroseksuelle mænd i Vesten. Jeg gider simpelthen ikke at høre flere historier om dem. Mm. Jeg gider ikke at tænde for Netflix og se flere serier om hvide heteroseksuelle mænd i Vesten. Jeg gider ikke at læse flere bøger om dem. Altså, jeg vil simpelthen høre andre menneskers historier. Mm. Og jeg vil rigtig gerne høre mennesker med anden etnisk oprindelse og andre seksualiteter. Men, men nu er der jo så også noget med, at det har jeg heller ikke selv, så derfor så bliver min historie så lidt mere sådan den hvide heteroseksuelle kvindes perspektiv. Men den mangler så også. Men den mangler så også. Ja. Og det ændrer jo ikke ved, at Black Lives Matters ikke rigtig er rullet ind over Danmark endnu. Nej. Men det bliver nok på et tidspunkt, må vi håbe. Men jeg har lyst til at lige det i forhold til din proces. Det her samarbejde, som du havde med Charlotte, hvordan startede det? Fordi jeg lægger mærke til, at du startede med at udgive på Gyldendal. Altså, sender du det manuskript ind til dem, og så antager de det, eller hvordan var den proces dengang med din ungdomsroman? Jamen, det var faktisk, fordi jeg skrev klummer i en af Urban og Information og sådan noget. Og så skrev Mette, som er redaktør på BAU på Gyldendal, og spurgte, om jeg ikke havde lyst til at give et skud på at skrive til unge, fordi hun synes, jeg havde sådan meget ung sprog. Og det er en kompliment. Ja. Eller også betyder det bare, at jeg bander meget. Men du kunne se, at det ville du kunne nå den målgruppe. Ja. Og det, når man fortæller det, når man er ude og holde oplæg for andre forfattere, så kan man godt mærke, så kommer lidt sådan en hønserøv omkring munden, ikke? Fordi de, igen, som jeg siger, de fleste forfattere, de bruger jo år på at skrive og sende ind og få afslag og samle deres sjæl op fra skraldespanden og prøve en gang til, og det er så hårdt, og jeg forstår ikke, at nogen de overlever, som J.K. Rowling, 16 afslag, ikke? Ja. Og så spurgte hun, om jeg ikke havde lyst til at prøve at skrive. Så prøvede jeg at skrive noget. Og så var hun sådan, det er fedt, skrive noget mere. Og så var jeg sådan, nej, det kan jeg ikke. Det er ikke mig alligevel. Og så fik jeg sådan en svarmail tilbage fra hende. Sådan, jeg er på ferie i 14 dage. Så, og så på de 14 dage, så kiggede jeg og tænkte, ej, prøv lige at se på det igen. Og så havde jeg faktisk mere eller mindre skrevet bogen færdig, da hun kom tilbage, så jeg var sådan, ignorer. Sådan. Ja. Så du der startede lige en hel masse, der gik i gang i dig. Som jeg tror, det gør i næsten alle, ikke også? Modstand. Ja. Mod at... det, og det er der altid i den kreative proces. Jeg er lige at lave et nyt comedy show lige for tiden. Nu har jeg jo lige afsluttet en bog, og så skal jeg lave et comedy show. Og jeg går bare så meget rundt om den varme grød. Altså der er så meget modstand på mod ligesom at
gøre det. Mm. Altså, og det er meget sådan, altså, fordi kreativitet er ligesom alt muligt andet arbejde. Altså, man er nødt til at stå op, og så er man nødt til at gøre det. Mm. Og det, ja. Altså, det er et arbejde. Mm. Et fantastisk og sjovt arbejde, men også selvfølgelig et hårdt. Og, ja. Altså, det her med, at man skal ligesom grave ned i sig selv. Og, ja. I hvert fald, fordi jeg har også nogle ambitioner om, at jeg gerne hver gang vil lave noget, jeg ikke har lavet før. Og jeg vil gerne fortælle ud fra et nyt sted, og jeg vil gerne udfordre mig selv og sådan nogle ting. Så derfor så prøver jeg også ikke bare at gøre det samme flere gange. Ja, så den der ambitiøs, altså det at være ambitiøs gør selvfølgelig også, at der kommer et pres ind i forhold til at få tingene ud. Jeg kommer til at tænke på en bog, jeg har læst, der hedder The War of Art, som har været meget inspirerende for mig, en amerikaner, white male, Stephen Pressfield, men han skriver om det, at kunst er faktisk en altså man kan bruge så den krigsmetafor, at hver gang vi træder ud lidt i vores lys, at der kommer noget nyt. At vi kommer til udtryk, at vi bliver synlige i verden, ikke også? Altså uanset om det er film, eller manuskript, eller det er klummer, eller det er bøger, eller det er comedy, ikke også? Så er der bare modstand i os, og det ser ud som drama, det ser ud som angst, det ser ud som alt muligt. Ja. Og i virkeligheden er det bare modstand for, at man skal, og det er ligesom sådan et lag, man skal komme igennem. Og han har sådan en pointe med at sige, at spørge sig selv, kommer jeg igennem min modstand i dag, frem for at sige, hvor meget fik jeg produceret. Og det synes jeg er så barmhjertigt i den kreative proces. Ja, det er proces. Faktisk en meget fin måde at se det på. Ja. Men jeg er også meget barmhjertigt, det er simpelthen et dejligt ord, når vi skal stjæle fra kristendommen og bare bruge i alle mulige andre sammenhæng. Men det er i virkeligheden det der med at erkende, at den kreative proces ikke er sådan linær. Det er ikke et arbejde, man kan... Eller det er det i hvert fald ikke for mig. Nej. Jeg er meget sådan... Jeg bliver altid sådan, når Murakami, han skal ud og fortælle mig, at man skal løbe 8 km om morgenen, og så drikke matcha te, og så skrive i 4 timer, og så spise ris til frokost. Altså, eller Peter Høgh, der mediterer. Altså, det virker jo for dem. Yeah. Og de skal gøre det, der virker for dem. Men det er ikke en... Altså, der er ikke én opskrift på, hvordan man skriver. Mm. Der er nogen, der overkommer deres modstand ved at meditere og løbe, eller spise bestemte typer mad, eller sidde op på deres arbejdsværelse inden for de timer. Jeg har brug for en enorm stor frihed i min kreativitet. Yeah. Og det er også derfor, jeg laver så mange forskellige ting. Yeah. Det er fordi, jeg overspringshandler fra det ene projekt ved at lave et andet projekt. Mm. Det er en meget god strategi. Jamen, det er fint, men så får du produceret noget. Det kan man sige, men jeg er så helt aldrig til stede i det projekt, som egentlig har den nærmeste deadline. Så det, det er sådan lidt, på den måde er det sådan lidt stressende, men nu har jeg gjort det i 15 år, så jeg sådan efterhånden vendet mig til at være i det der konstante pres. Og der giver det altså også en kæmpe fordel at være uddannet journalist, for jeg er ligesom vant til det der med, at der er deadline, så der er noget, der ligesom skal være færdigt. Og vi lærer sådan en helt vildt fin ting på Journalisthøjskolen, eller måske faktisk mest i praktiktiden, som hed. Det skal ikke være godt, det skal være færdigt. Ja. Og det synes jeg egentlig er ret, fordi som regel bliver det jo godt. Ja. Det bliver jo godt, fordi man finder ligesom et eller andet en ekstra tandhjul, man kører op på. Ja, og det må man stole på. Man har et kvalitetskrav til sig selv, og man har god smag, og man altså at den det er faktisk en god ting at stole på ens, hvad skal man sige, perfektionisme, og så sige, men nu må jeg slippe det, og det er godt nok. Ja. At den faktisk... Men det er netop faktisk, fordi præcis når du siger perfektionisme, det er jo det, der man netop skal ud over. Mm. Og det er også derfor, at sige, at jeg kan ikke bare gå med et projekt, som jeg ikke skal aflevere eller et eller andet, fordi så kan jeg jo bare gå og stirre mig blind på 1000 ting. Hvorimod det der med igen, hvis det skal være færdigt, og jeg har en aftale, og der er nogen, der forventer noget af mig i den anden ende, altså jeg skal så nogle billetter, jeg skal op og stå på den scene, 26. januar, bum, der er ikke nogen vej udenom corona. Forhåbentlig ikke nogen vej udenom det. Men så er jeg bare nødt til at blive færdig. Ja. Ikke? Og så det er en støtte for dig faktisk med den deadline. Ja, jamen, det er den eneste måde, jeg kan fungere på i det der kreative kaos. Ja. Det er ved at have de der. Og det er derfor, jeg siger, så når med bogprojekter, så er jeg nødt til at have nogle aftaler med nogen, der simpelthen sidder og forventer noget af mig. Ja. Altså, det er ikke så pænt at indrømme, men at op til flere af mine ungdomsbøger er kun blevet skrevet, fordi min redaktør har sagt, får vi snart noget mere fra dig. Ja, men det er jo fordi, det er hårdt at skrive. Ikke? Ja, altså, Så du har både brug for frihed, hører dig sige, og samtidig også brug for deadline. Ja, deadlines. Ja. Men det er den eneste form for krav til mit arbejde, jeg har brug for. Altså, jeg vil ikke. Altså, jeg sidder ikke inde på et kontor, kontorfællesskaber. Mm. Eller altså, jeg har brug for at kunne tulle rundt hjemme i mit eget rum i nattøj hele dagen, hvis det er det, jeg vil. Og nogle gange. Altså, jeg starter nærmest hver dag med at tage min computer frem, åbne den, sætte mig i min stol,
Og så hænger mine hænder lidt over tastaturet. Og hvis jeg kan mærke, at de er sådan på vej sådan for at tastet Facebook ind i stedet for, eller begynder at tænke på YouTube, og der sådan går en halv time, og jeg aldrig rigtig lige kommer tilbage til de der projekter, så lukker jeg computeren, og så går jeg i haven, eller går ned og bader, eller gør noget andet, læser en bog, fordi jeg vil ikke sidde og bruge al min livskraft på bare sådan at skamme den væk i alt muligt mærkeligt internet-somi-agtigt. Det gør jeg så også nogle dage, og det er de mest frustrerende dage, ikke? Men på den måde, så går jeg rundt ud i haven, og så enten så hører jeg et eller andet fedt podcast, eller et eller andet, som jeg kan blive inspireret af på den lange bane, eller også så går jeg og tænker. Så jeg laver jo rigtig meget mit arbejde i hovedet, hvilket vil så sige, når jeg så sidder foran computeren et par dage senere, så kan jeg måske lave 3 dages arbejde på en halv time nærmest, fordi jeg har ligesom processeret det på den måde der. Og det er noget af det, jeg altid siger til, når jeg snakker med andre nystartede kreative og sådan noget, ikke? Og jeg kan bare høre, de sådan maser sig igennem den der Murakami-rutine, ikke? Og man skal sidde der 4 timer, og man skal skrive 18 sider om dagen, eller hvad det nu er. Så siger til dem, jamen, bliver det godt? Er du glad for det? Fordi, altså, ligesom, har du nyt det? Har du haft en god proces? Kan du lide processen? Fordi hvis det er sådan noget lidelsesnød, så bliver det altså ikke nemmere at starte op på det næste projekt. Det er den ene ting. Men den anden ting er også det der med, at hvor godt bliver det? Altså helt ærligt, hvis det er noget, man sådan skal sidde og presse og tvinge. Altså, det synes, det er lidt en myte om kreativitet, at det er sådan noget lide noget, og kunstneren skal lide, mens hun gør det. Og det synes jeg ikke. Jeg, også fordi jeg kommer fra comedy-verdenen, jeg kan bare se, at når jeg har det sjovt, så har mit publikum det også sjovt. Så jeg tror også meget på, at på en eller anden måde, lidt ligesom når man har planter, ikke? Altså den energi, man har omkring planterne, man taler til dem, og man nusser omkring dem, ikke? Så har de det bedre, end hvis man går og hader på sine planter. Så det kan man som regel godt se på de visne blade. Og det er lidt det samme, det der. Altså, det er jo sådan nogle små babyer, jeg sender ud i verden, så de skal jo helst sådan behandles ordentligt. Det er jo, og også den kreative energi i mig selv, vil jeg også gerne behandle ordentligt. Og netop, som jeg siger, det der med, at det må godt være sjovt at have mit arbejde. Jeg gider ikke. Nu laver jeg måske sådan gennemsnitligt 2 eller 3 kreative projekter om året. Om det er et show eller en bog eller et eller andet. Så det er jo, altså, hvis jeg så skulle have det 2/3 af tiden, det er godt nok meget af mit liv, så der vil bare gå med, at jeg synes, det er, der er modstand, der skal overkommes. Ja. Men jeg synes også, der har været meget sådan, også sådan hårde metaforer ind i skriveverdenen, ikke? Også du skal kill your darlings, og du skal, altså det er sådan, puha, det lyder hårdt, ikke også? Altså, jamen, det er så. Og skær væk, ikke også? Som om det er en operation, ikke? Der er sådan noget, der skurer i mine ører omkring de metaforer, vi kan bruge overfor det, hvor at det skal være stå skarpt, og det skal være stramt, og det skal være, altså, hvor jeg sådan godt, det jeg synes ikke rigtigt, det passer ind til mig og min glæde, for eksempel, ved at udtrykke mig. Nej, og det er også, altså, hele den der kapitalistiske grind culture, altså det der med, at man skal bare knokle, man skal arbejde 11-12 timer i døgnet, hvis man vil blive til noget, og altså slide og tage på arbejde, mens man er syg, hvilket det er noget af det, vi lige har fundet ud af nu. Det er en pisse dårlig idé. Jamen, altså, man skal, det har vi lært af corona. Altså det der med at finde ud af at kunne leve med sin kreativitet på en måde, hvor man også bare accepterer de dage, hvor der ikke er. Altså fordi kreativitet er, altså, og det er virkelig ikke sådan for at sige det der med, at kreativitet er sådan en ting, man skal fange, og så hvis man ikke har den, så har man den ikke. Kreativitet skal også styrkes. Altså det er selvfølgelig noget med at gøre det. Og det er også derfor, jeg sagde, man skal først og fremmest stå op og gøre det. Og det der med, at der er så mange mennesker, der har en idé til den store roman, men som aldrig får den skrevet. Og så tror de, så tager de 3 måneders overlov, og så tænker de nu, og så bliver det ikke til noget. Og det er fordi, det skal jeg lige sige, når man starter på et kreativt projekt, så tager det 3 måneder at komme ind i det. Så hvis man skal, så skal man tage et år for det første, ikke? Og så skal man have en aftale om, at man afleverer noget til nogen. Fordi det er det der med at have en deadline, fordi ellers så går man bare, så kan den jo udsættes på uendeligt. Altså udskydes og udskydes og udskydes. Så det er ligesom de der 2 ting, man skal først og fremmest give sig selv lov til at have masser af dage, hvor der ikke sker noget, og så skal man have et tidspunkt, man skal aflevere på. Fordi så skal der nok ske noget på et eller andet tidspunkt. Men det der jo i virkeligheden er svært ved at være kreativ, det er jo ubehaget med at være i det. I det der rum, hvor man. Og det, jeg er altså heller ikke perfekt til det. Det er altså også, nu har jeg lige haft 2 dage her, hvor jeg havde tænkt, jeg skulle, du ved, jeg havde hænderne hen over til at sætte ud. Jeg var klar, nu skal jeg dælme, nu skal jeg simpelthen have layoutet for det show der, og jeg har ikke.
Jeg har set en masse RuPaul's Drag Race, og det ja. er også dejligt. Ja. Men det var ikke det, jeg skulle. Nej. Og den dårlige samvittighed, den står lige ja, det gør og uger. Også en nervøsitet jo. Fordi ja. Jeg er jo også bange for, at jeg ikke når det den her gang, og jeg ikke får... Det ikke bliver godt, og det bliver for jaget, og det bliver... Altså selvfølgelig, altså, der er jo meget... Og som du siger, der er angst, og der er... Jeg har sgu aldrig haft så meget præstationsangst, men sådan meget sådan... Præstationspres ind i, du vil gerne have, bliver godt selvfølgelig. Ja, og også... Jeg har sådan et sjovt forventningspres til mig selv om, at jeg skal overgå mig selv hver gang. Så jeg skal ligesom lære noget nyt selv. Det er jo også en måde at holde mig selv ved ilden på, det er, at jeg prøver at gå nysgerrig til det. Så jeg ligesom, for eksempel, da jeg skrev min forrige, også et par novellerne i den her, nej, og min forrige ungdomsroman, de skrev i tredje person. Og det er nyt for mig at skrive i tredje person, for jeg til at skrive i første person. Og det var sådan en målrettet ambition, at jeg ville prøve at altså, udfordre mig selv til, og hvad sker der, hvis jeg gør det her? Og så var det faktisk ret sjovt at skrive 14 små tekster, fordi der kunne jeg se, hvad der skete, hvis jeg skiftede fortæller fra jeg-person til tredje Hvordan person. Var det så for dig at skrive tredje person? Jamen, egentlig fint nok. Jeg tror, det er fordi, jeg synes, at det... Jeg synes, det bliver en lille smule mere kunstigt. Så jeg prøver altid at have et sprog, der lyder enormt autentisk. Og det er jo nemt nok, når man skriver i første person, fordi så er man ligesom inde i hovedet på personen, der fortæller historien. Og jeg kan jo et helt vildt godt lide utroværdige fortæller. Jeg kan godt lide det der med, at man i princippet kun får det fra én vinkel. Og blandt andet min forrige ungdomsroman Se mig, den legede så med, at man får historien fra to forskellige sider, selvom den er skrevet i tredje person, så er den sådan alvidende tredje person, ikke? Hvor man sådan er inde i personernes universer, så får man de forskellige, de to personers oplevelse af den samme situation, får man fra hver deres side af, og de er så diskreperende, de er ikke den samme måde, de har gået følelsesmæssigt ud af de her situationer på. Og det var jo netop også noget af det, jeg gerne ville. Jeg ville gerne have folk til at forholde sig til det der med, når vi hører nogen fortælle en historie på det, kan vi så vide, at det faktisk er det, der er sandt. Fordi der er jo også en anden version, men det betyder ikke, at versionerne ikke er rigtige. Det betyder bare, at de ses forskelligt. Man lægger forskellige følelser i dem. Ja. Og lægger vægt på forskellige ting, der bliver sagt. Eller whatever. Ja. Men det var lidt mere udfordrende. Men det er også derfor, jeg siger, at jeg gør det. Jeg gør det simpelthen fordi, at nu kan jeg det. Yeah. Nu kan jeg skrive jeg-person. Fint nok. Yeah. Så skal jeg lige prøve noget andet. Ja. Men i første hug var det måske lidt, føles det måske lidt uautentisk, siger du, at du skulle skrive tredje person. Jeg tænker på Solo med mit køn på slæb, at den er jo meget personlig og meget generøs, synes jeg, i sin historie. Jeg synes, det var meget oplysende for mig at læse den der, altså virkelig. Du tog nogle temaer op, som jeg kan se, der bare har rullet lige siden. Men det, at vi ikke må være vred, eller vred barn, vred pige, eller lege drengeleg, det var det, jeg havde meget sådan... Du fortalte de der historier der fra den gang, ikke også, hvordan du bare stod der helt uskyldig, og ja, det vil jeg også, det er da fedt. Og så den der... møde den der mur af... Ja, det, nu må du lige sætte nu må du lige ned i kønskassen, hvad der tilhører en pige, ikke også? Og det synes jeg var enormt, enormt generøst af dig at fortælle de meget personlige historier. Men det er jo også, en autofiktion. Ja. Det vil jeg kalde det, ikke? Fordi det er sådan en fin betegnelse for noget, der er... Hvor man bruger nogle romangreb hen over en personlig historie, ikke? Og det, der jo er med det, er jo, at jeg jo også fortæller det ud fra min oplevelse. Ja. Og det ved vi, og det er den kontrakt, vi indgår, ikke også? Og det er et levet liv. Det er den historie fra din vinkel, ikke? Og det er virkelig den styrke, synes jeg. Men faktisk var det... Altså det var selvfølgelig, der var jo også en kreativ proces der, men det føles anderledes, fordi det netop ikke var en roman. Den har ikke et plot som sådan andet, end at man kan sige kronologien af mit liv. Og forskellige episoder i mit liv og sådan noget. Hvor alle de andre bøger, jeg har skrevet, netop er fiktion. Så der er ligesom en begyndelse, en midt og en slutning, som er sådan en helt klassisk måde at se en historie på. Ikke? Man har et anslag, man præsenterer nogen, man præsenterer en problemstilling, som så skal løses, og så kommer der nogle konflikter og nogle udfordringer, og så bliver den så løst på en eller anden måde. Det er jo, det er jo hvor man kan sige, når man fortæller om sit eget liv, så der er ikke nogen løsning. Nej, det er meget indefra og ud, ikke også? Altså, hvor i den anden, der er det måske mere
formen, der starter, og så kommer der noget på, ikke også? Men det, den, når det er autobiografisk, er det meget indefra ud. Det kan ligesom ikke rigtig være andet. Nej, men jeg prøver faktisk også med nogle af mine fiktive karakterer at skrive meget indefra ud, fordi ja. Igen, det er også det, jeg synes mangler, det der, de der kvindestemmer, som er meget... har nogle af dem der i nej, som er enten meget... hvad kan man sige, sådan frustreret, ikke vrede, men sådan igen har en modstand faktisk på mod verden, men uden at have en placeret, hvor de her følelser kommer fra. Mm. Det er jo i virkeligheden en eller anden misplaceret vrede, de har på, at de skal ligesom passe ned i de her kønskategorier og alle de forventninger, der er til, hvordan de skal agere i verden, som de så dealer med på uhensigtsmæssige måder. Mm. Og det er jo det, mennesker gør. Det er noget af det, jeg altid synes er enormt. Jeg synes jo, at mennesker er spændende og vil gerne skrive meget mere, men jeg ender altid med, at det bliver køn, fordi igen det der med, at det... Fordi jeg synes, der er så mange kønsproblematikker og så mange kvindefortællinger, vi ikke har fået, så det der med at skrive om kvinden som menneske, det er ret svært, når kvinden ikke engang er etableret som menneske i litteraturen. Ikke? Yeah. Så derfor så bliver det meget med køns. Problematikker, men i virkeligheden, så synes jeg jo, at for eksempel noget af det, der er spændende i nej, det er det der med alle de der mærkelige historier, folk går og fortæller sig selv om, hvorfor de er, som de er i verden, og hvorfor verden er, som den er. Ja, hvor det sådan er internaliseret, vil man nok sige, i psykologien, ikke også? De der stemmer, som engang, altså, og som simpelthen er tillært. Det er ikke... Ja, men netop... I virkeligheden også, der er noget galt med det, er messy verden. Ja, lige præcis. Og det er tydeligt med sådan nogle sexistiske strukturer, for eksempel. Mm. Men folk gør det jo meget sådan grind culture, for eksempel. Folk, altså jeg kommer fra sådan en midtjysk, virkelig sådan, altså man står op, og så passer man sit arbejde, og det er ligegyldigt, om man bløder ud af en eller anden form for pulsår. Ja. Man går på arbejde, og man melder sig ikke syg under nogen omstændigheder, og man arbejder er det vigtigste at tjene penge, og alt sådan noget, man skal være selvstændig og uafhængig. Og det der og med pengene sådan, bliver den højeste autoritet. Lige præcis, ikke? Og det der med at sådan komme ind i, hvorfor har jeg egentlig det? Og, altså, jeg kan mærke bare sådan en tåbelig ting, som at når min kæreste og hans børn og hans eks og sådan noget, de har slet ikke den samme. De har meget sådan en, okay, hvis man er lidt småsyg, så bliver man bare hjemme, og så hygger man med at se en film. Og der kan jeg mærke, at jeg sådan helt, nej, man gør ikke. Ja. Og hvis man bliver hjemme, så skal man lide, så skal man ikke ind i sin seng, og man må ikke have nogen skærm, og man skal have det rigtig, rigtig hårdt. Hvor jeg kan virkelig mærke, at jeg sådan lige begynder at udfordre den der idé om, at jamen, hvorfor skal man egentlig presses op og ud af døren og have det. Altså, og det er jo sådan noget, vi har jo internaliseret alt muligt. Ja, ja. Sådan at vi bare skal knokle, og vi skal ikke pive. Og alle de der ting, som er der jo mange af, der er alle mulige danske idéer og protestantiske idéer og idéer omkring seksualitet. Der er rigtig meget køn over de fleste ting, ikke? Fordi mænd og kvinder jo altså så også internaliserer de her ting på forskellige måder. Ja. Men alt det synes jeg synes, det er enormt spændende, når folk de ligesom har retfærdiggjort deres liv, deres valg. På sådan en måde, og de glemmer, at det er det, de gør. Og det er det, jeg synes er så sjovt. Det bliver blinde over for det, ikke også? Ja, for eksempel de der kvinder i, de her, i min bog, der hader deres, altså grundlæggende set hader deres mænd, som er så bitre på dem. Og, altså, sådan nogen, man kunne forestille sig, sidder til sådan Sex and the City brunch og siger, åh, mænd, man kan fandme heller ikke regne med dem. De kan ikke finde ud af en skid her. De skal have alting at vide 12 gange, og mænd, altså... Og så nogle kvinder, hvor man siger, men det er jo fordi, du er hun i en eller anden grad har accepteret at lade hendes mand slippe afsted med det her, så laver hun en historie om, at det er sådan, mænd er, fordi hun ikke ved, at hun kan sige, det er ikke okay. Mm. Altså, jeg skal ikke fortælle dig, at du skal gøre ting 12 gange. Jeg skal faktisk ikke engang fortælle dig, at du skal gøre ting, for du skal du selv finde ud af, at du skal kunne gøre, at du er voksen menneske, tage et fucking ansvar. Yeah. Men det ved man ikke, at man kan have den samtale, så derfor så laver man de der historier, så retfærdigt hun gør, at hun går og hader det menneske, hun har valgt at leve sammen med, for eksempel. Som jeg synes er noget af det altså, mest triste overhovedet, og ikke bare for den anden person, men for en selv. Ja. Så der er noget, hvor vi her får afsløret nogle ting, hvor at, hey, det her det er faktisk en måde, vi er blevet, det er noget, vi har lært os. Altså det er noget kultur. Det er ikke, fordi jeg er sådan, eller jeg er sart, eller jeg skal bare kunne holde til, at nogen klasker mig i numsen, eller et eller andet, ikke også? Og at det er rent faktisk, hey, det er ikke okay. At få det væk fra kroppen. Ja. Ja. Men vi er, altså igen, når jeg bruger det i fiktionen, altså jeg er jo som person, når du snakker om solo, ikke? Jeg er jo meget god til at se, hvad der foregår. Mm. Altså jeg er meget god til at se, okay,
Det der, det er et forsøg på at reducere mig til mit køn. Altså at nedgøre mig og lukke mig ned. For eksempel at sige, at det duer kvinder ikke til. Ja, det er en måde ikke at forholde sig til mig. Ja, og få den bevidsthed ind. Ja. Det kræver jo, at man får bevidstheden om det, det bliver afsløret, eller man ved noget om det. Ikke? Ja, og det har jeg som person altid haft, men jeg prøver at skrive nogle personer, der ikke altid har de samme forudsætninger, eller hvad kan man sige, den samme bevidsthed om det. Fordi jeg synes, det er også sjovt at gå ind i. Det er også derfor, jeg har skrevet meget om unge mennesker, ikke? Fordi de har jo heller ikke den samme grad af bevidsthed altid. De køber meget den verden, de står i, ikke? Præmissen. Så går de ud fra, at så er det nok bare sådan, verden er. Så er det først måske, når man bliver ældre, man begynder at sige, hey, sådan, det var da ikke okay, at de der ting skete. Det synes jeg, igen det der med den forrige ungdomsgruppe, der kom lige inden nej her, den der Se mig, der har jeg skrevet om den ene af hovedpersonerne har, den ene af hovedpersonerne er YouTuber, og iscenesætter sig selv i en grad, så hun er, altså hun er overhovedet ikke det menneske, hun iscenesætter sig selv som. Okay. Og det synes jeg er enormt sjovt, det der clash imellem, hvordan folk ligesom fremstiller sig selv, og hvordan de så egentlig har det indeni, og hvor meget man kommer til faktisk til at hade alting, når man hele tiden skal gå og være en anden, end den man egentlig føler, man er. Det er fordi, man spalter sig selv sådan ud i. Og det er der mange unge, der gør i dag. Ikke? Altså ikke kun på de sociale medier, men i sådan en iscenesættelse af sådan en perfekthedskulturs iscenesættelse. Ikke? Ja. Men den anden hovedperson, hun har angst og depression, men det ved hun ikke, hun har. Og det var faktisk nogle sjove samtaler, jeg havde med min redaktør omkring det, fordi hun synes, jeg skulle gøre meget mere ud af, jeg var nødt til at skrive, at hun havde angst. Mm. Og jeg sagde, det kan jeg ikke, for det ved hun ikke, hun har. Nej. Altså, og det er det der igen med, du kan jo ikke, du er nødt til at, når igen når en historie bliver fortalt indefra og ud, så er du som læser nødt til at kunne diagnostisere eller forstå, hvad det er, den her person ikke selv ved. Og det synes jeg er spændende, fordi det gør, at man, altså ved at læse bøger, skulle man jo helst gerne få noget mere empati og forståelse for andre mennesker. Ikke? Ja. Så det der med at begynde at se, hvad er det egentlig for nogle livsløgne, folk render og fortæller sig selv og hinanden om verden og det er noget af det, der i hvert fald inspirerede mig meget. Så den bog, Se mig, jeg bliver bare nysgerrig, hvordan den var udgivet på Gads forlag? Gyldendal. Og så har du udgivet en på Gad også? Ja, det er Solo. Det er Solo. Og så nu på Grif, hvordan har det der sådan skift været, og har det været båret af muligheder, eller båret af redaktøren, eller... Jamen det er som sagt, det er både af redaktøren. Det er, altså, det er simpelthen fordi, der er en redaktør fra de respektive forlag, der har kontaktet mig. Ja. Og så har der ligesom været nogen, der har... Altså som sagt... Okay, på den måde, ja. Jeg har brugt rigtig meget af min kreative energi som komiker på bare at sådan få lov til at være det. Altså at skabe et sted, hvor jeg kunne få lov til at være sjov, fordi kvinder er ikke sjov. Så jeg kan mærke, at som forfatter har jeg ikke også overskud til at skulle ud og overbevise folk om, at jeg også kan skrive. Så det var derfor, jeg sagde, at jeg havde simpelthen brug for noget mere opmuntring i processen. Og det generelt, vil jeg sige, det er sådan en ting, der faktisk gør mig enormt trist, fordi de fleste mennesker jo ikke oplever at blive opmuntret i deres kreativitet. De fleste mennesker oplever at få den lukket ned. Ikke? Altså jeg var selv en af dem der fik at vide, at jeg ikke kunne synge som barn. Og jeg elsker at synge. Altså, fordi man bliver så godt humør at synge, ikke? Men det der, hvor meget... Så får man virkelig et kreativt sår, hvis man får det at vide, ikke? Også? Du kan ikke skrive, eller du... Og det er der så mange, der... Min mor har fået at vide, at hun ikke kan skrive. Hun er simpelthen selv, når hun skal skrive en sms, så hun så bange for at gøre noget forkert. Og du ved, hvor jeg bare sådan lidt... Men, og det er bare det er simpelthen det værste, man kan gøre ved kreativitet. Det er at være perfektionist. Og bange for at lave fejl, fordi kreativitet er at lave fejl, ikke? Det er at prøve sig frem, det er at teste nogle ting af og være nysgerrig på, hvad sker der, hvis jeg gør det i stedet for at gøre det, og det er også derfor, jeg har haft en hel del forskellige redaktører efterhånden, og de redaktører samarbejder, der fungerede godt, det er dem, hvor de i høj grad har anerkendt, at det er mig, der er eksperten i min egen tekst, fordi jeg har altså også haft nogle redaktører indover, som har været meget overbevist om, at de vidste, hvordan man skrev. Og så, altså, du ved, sådan laver sådan nogle, her i en historie er det vigtigt, at man har et point of no return. Og man er sådan nødt til, man sidder bare og kigger på den der note, og sådan, for det første, så er der et point of no return. Du har bare ikke fattet det der. For det andet, shut the fuck up med at fortælle mig, hvordan man bør skrive bøger. Fordi hver gang du gør noget kreativt, så opfinder du genren på ny. Ellers så kopierer du bare. Ikke? Altså, det kreative er netop at tage noget, en genre, der allerede eksisterer, og så tilføje den noget nyt. Altså selv hvis du skriver de mest straight forward whodunit krimier Barnaby
fortælling, og så skal der jo være noget nyt, eller så har man jo gættet mordet, altså morderen allerede fra starten af. Du tilføjer jo altid noget nyt til formatet, hver gang du Jeg synes, det er en virkelig, virkelig god pointe, du har der. Det synes jeg er meget lærerigt, og tror jeg er meget hjælpsomt for mange af de lyttere, vi vil få her, som interesserer sig både for litteratur, men også for skriveprocesser, går jeg ud fra. Det at tage den hjem og have din værdighed og stol på, at du må gerne modtage hjælp og få feedback, men det er rent faktisk dig, der er kunstneren. Det er dig, der er forfatteren. Det er dig, der er eksperten. Ja, og i sidste ende, prøv at høre, det er dig, der får hug for den. Ja. Altså, og det har jeg virkelig også måttet sige mange gange. Altså, med diskussioner med Charlotte og min bog der, hvor der var nogle af teksterne, hun fik simpelthen ikke synes hørt hjemme i den her samling, hvor jeg var sådan lidt, jeg vil have dem med, fordi for mig er de en del af samlingen. Ja. Og så Charlotte er så god nok til at sige, okay, men det er også din bog. Altså, det er mig, der står på forsiden. Altså, hendes navn er ikke engang nævnt, det er hendes forlag, der er nævnt, ikke? Altså, og så det der med, at hun kan træde det skridt tilbage og sige, men i sidste ende er det så også mig, der får hug for det. Mm. Altså, eller mig, der potentielt ligesom og når det kommer til kreativitet, så er det jo også langt hen ad vejen synsninger. Altså det er jo det der med, der er jo ikke nogen. Det er det jo. Ja. Der er jo ikke nogen opskrift for hvad den rigtige. Nej. Den rigtige roman er, den rigtige joke. Altså det afhænger af, om der ligesom er nogen, der responderer på det. Mm. Og det der er, det er også derfor jeg siger det der med, hvis jeg har det sjovt, så har andre det også sjovt. Men det er jo også igen det der med, at man også skal kende sit publikum eller sin læser, ikke? Altså det der med at sige, det her, det er noget, jeg gerne selv vil læse eller lytte til, eller jeg synes er sjovt. Mm. Så er der nok også nogle andre, der gør det. Men ikke alle, og det er jo også igen en kæmpe dræber for kreativitet, det er, at man tror, man skal gøre alle tilfreds. Mm. Altså, der vil aldrig være nogen, der synes, at Nej, altså 50% vil måske ikke kunne lide det, 50% vil kunne lide det. Altså, det er sat med mange, hvis der er 50%, der kan lide det. Altså, det er rigtigt. Hvis man har 10 eller 5%. Det, jamen, det er rigtigt. Altså, ja. Så det er faktisk også lidt det, at vide lidt det, at du kaster noget ud, og det er jo det, der er så sårbart. Det er jo det, der er så fantastisk, kan man sige, ved kunst, at man giver noget af sin sjæl. Det gør man jo. Man giver noget af sit inderste. Du har jo noget på spil. Du giver noget af dig selv og dine pointer og dine vinklinger. Og så er der nogen, der måske overhovedet ikke kan lide det og havler det ned og aldrig har skrevet så meget som et digt selv eller vist noget. Jamen, så bliver man nødt til at læse noget Brené Brown, som er... Ja. Så, du kender hende. Men, men hun citerer jo Theodore Roosevelt for at sige, at... hvad hedder det, æren tilfalder den, der faktisk gør tingene, og ikke kritikeren. Og det er den, også, der er i arenaen. Ja, den, der stiller op og sætter noget på spil, har den ligesom, hvorimod dem, der bare sidder udenfor og aldrig har sat noget på spil selv og kritiserer, de skal bare, dem skal man bare ignorere og lukke øjnene. Ikke? Og det er også, altså jeg læser for eksempel ikke anmeldelser, fordi jeg bliver så sur. Altså jeg bliver så træt af, at der er altid ting, de ikke fatter. Ja, og det gør ikke noget godt for ens arbejde, måske. Fordi at det giver dig ikke mod og inspiration og opmuntring, vel? Det styrker ikke ens arbejde. Det gør egentlig bare en sådan lidt ked af det, hvis ikke det er godt. Altså jeg spørger dem, som jeg selv, altså f.eks. Jonas, min kæreste, han er rigtig meget inde over mine processer, fordi han er selv tekstforfatter også, så han kan også noget med tekst. Ikke? Oh, så du har en god hjælp lige der ved hånden, det er meget praktisk. Jamen hjælp, men altså han forstår bare... sparringspartner. Ja, altså han forstår konceptet eller ideen. Så hvis jeg siger det og det og det, og så siger han, okay, fedt nok. Men jeg forstår det altså lidt sådan der. Mm. Og så er jeg sådan, det er ikke det, jeg prøver på. Så siger han, måske skulle du prøve at tænke det i en anden retning. Så, eller sådan noget, ikke? Og det er jeg virkelig fundet ud af, at den bedste kritik, man kan få, det er folk, der siger, jeg læser eller forstår det, du prøver at sige sådan her. Er det det, du vil? Det er rigtigt. Det fordi er rigtigt så kan godt. Jeg sige, ja, det er præcis det, jeg vil. Eller jeg kan sige, nej, hov, det er jo slet ikke det. Ja. Så må jeg nødt til at lave det om. Ikke? Ja. Fordi så siger vedkommende heller ikke, det er forkert, eller sin egen. Det er mere det der med, at det er det her, du gerne vil have frem. Ja, så er det på din banehalvdel. Så er det jo med udgangspunkt i det, du gerne vil sige. Det lyder rigtig, rigtig hjælpsomt. Det og så giver nul mennesker kritik. Men det er i teorien dejligt. Ja. Altså, de fleste mennesker kan ikke ligesom holde deres synsninger ude af det. Kan jeg sikkert heller ikke. Men... Nej. Men det er under han. Ja, men det er fordi han forstår så godt, hvad det er, jeg gerne vil. Ja, altså fordi jeg ligesom også fortæller, hvad jeg gerne vil. Så. Ja, det er jo meget empatisk. Ja. Men jeg bliver nysgerrig på din skriveproces. Sådan, hvordan kan det se ud for dig? Du sagde lige før, at du kunne beslutte dig for at sætte dig ned og åbne computeren, og så kan du mærke, at dine fingre de kommer til at skrive Facebook, og så på det simpelthen lukker du og går ud i haven i stedet for, eller gør noget andet, indtil der kommer en impuls. Hey, nu har jeg et eller andet, og så... Men og hvordan kunne det også se ud?
sådan en skriveproces for dig? Man kan jo ikke sidde og skrive i 7 timer, man nogle gange tager. Det kan man godt. De fleste af mine bøger, de er skrevet på sådan nogle bursts. Okay. Jeg har skrevet 12-16 timer i døgnet, okay. En uge eller 2 uger i træk. Hold da. Der er man virkelig kunne koncentrere. Ja, men der havde jeg så heller ikke en kæreste og børn. okay. Så nu har jeg ligesom også været nødt til at indrette min proces lidt efter det, ja. Som også er nyt for mig. For jeg er vant til at kunne arbejde på mærkelige tidspunkter, og døgnet, lige når den var der. Yeah. Det var også et privilegie. Og der må man også nødt til at sige nogle gange, det er også igen der, hvor mor i karme hænger og kan ret, hvis man skal have det til at passe med et 9-4 liv, fordi ens partner eller hvad det nu er, så er man jo også nødt til at, sådan, ligesom at sige til ens kreativitet, nu må du så komme inden for de her arbejdstimer. Ja. Ja. Jeg var også rigtig... Jeg har tid nu. Nu må du altså lige... ja. Men de fleste mennesker kender jo det der med, at de får alle de gode idéer, så snart de stiller sig ind under bruserne, eller lige har lagt sig i sengen og lukket øjnene. Og det er også der, hvor jeg har altid haft en diktafon liggende ved siden af sengen, så hvis jeg vågner om natten og har en masse gode idéer, så kan jeg lige tale dem ind. Ja. Ikke en blok, fordi det er pisse upraktisk. En diktafon, det er smart, fordi der får man det lige præcis, som man tænker det. Man skal til først at have det igennem hånden. Men det er jo sådan noget af det, der bliver lidt træls nu for Jonas. Fordi han ligger der ved siden af, hvis jeg begynder at lægge så nu har jeg så aftalt med min kreativitet, at den er nødt til at være bedre til at komme i løbet af dagtimerne. Og det er også en, synes jeg, en vigtig ting, det er det der med, at du er ikke kreativ på én måde. Der er ikke én, der er ikke én rigtig måde at gøre det på, men der er heller ikke én måde for dig. Altså det er det der med, at jeg har så mange kreative kunstneriske kollegaer i alle mulige brancher, som låser sig fast på idéer om, at de skriver bedst, når de har røget hash, eller igen, de skriver, kan kun skrive, når de er mediteret, eller de kan kun, hvor det er sådan et, prøv at høre, det er ikke, altså du er kreativ, det kan du være på alle mulige måder, på alle måder, du kan gøre det til 9-4, du kan ryge de der joints, du kan, altså, men du er ikke afhængig af det, det er kreativiteten af dig, det opstår ikke på grund af, altså, for mig begynder det at virke som, ligesom når Peter Schmeichel, han skulle hen og sparke til begge stolper, ikke, altså det virker som sådan ritualiseret, altså du ved, så skal man lige ud og danse regndansen, før guderne de anerkender, at man er kreativ, ikke, altså det bliver sådan en helt mytisk fortælling om, at kreativiteten skal lokkes frem af guderne og sådan noget, og det skal den altså ikke, det er et arbejde, altså, og man kan sagtens lave det, det er også derfor, igen, journalister, det skal ikke være godt, det skal være færdigt, fordi vi skal hente børn kl. 4, altså så bliver man også færdig. Så er det heller ikke mere, men fordi jeg har muligheden for at leve et liv, hvor det er jo altså også fordi jeg lever to-tre kreative tilværelser, fordi jeg både skriver og laver comedy, så er jeg også nødt til ligesom at give mig selv noget fri, fordi Og det tænker jeg, altså den at give sig selv fri, det er jo en vigtig del, fordi at det er så men lukker så meget ud, ikke også, der skal ud af en selv, så, og man kan blive så utrolig skuffet over sig selv, og det skal man på en måde kunne holde til, ikke også, så det at give sig selv fri, eller nu nævnte vi barmhjertighed før, have den der mildhed over for sig selv, så at det bliver bæredygtigt, at man kan holde til det i lange løb, og man bliver skuffet over sig selv, og der er dage, hvor man ikke laver noget. Og det, uger, ja, og der skal man tilgive sig selv. Det men synes jeg er en vigtig pointe, det du har. Så laver man noget hele tiden. Som kreativ, det er også, altså min kæreste er som sagt også tekstforfatter, ikke? Og det der med, at vi er altid på arbejde, så selv når han og jeg, vi sidder og snakker om et eller andet helt urelateret, sidder og griner af et eller andet, så kan det være, der lige opstår ideen. Og fordi man er, når man er kreativ, så tager man alting ind hele tiden og bearbejder det. Og i gamle dage, før jeg mødte Jonas, der sagde jeg altid, hvis jeg blev inviteret på en date, hvis ikke det bliver en stor kærlighed, så bliver det muligvis en god historie. Altså det, igen, så er det research på en eller anden måde. Ikke? Altså i livet er research til, til kreativt arbejde. Ja. Så derfor er man netop også nødt til at sige, at man altså med mildhed på, at man ikke hele tiden sidder og grinder noget, fordi man hele tiden er ved at observere noget og samle ind og, og læse en bog for eksempel. Det er vigtigt som forfatter at læse andre forfattere. Så men det er jo også en form for arbejde, og man kan trække det fra, så tak til skat. Jamen det er fordi, alt er jo inspiration på en eller anden måde til at... Så man har også brug for at nære sig selv og at fylde på selv, når man skal og faktisk også for at blive helt lavpraktisk. Og det er ikke for at gå mod i karme på det, men jeg har også brug for, at der er en sundhed i mit liv. Altså, så jeg har nogle rimelig gode, for eksempel ordentlige sovevaner og spise sundt og komme ud i naturen. Det er en af de ting, der er meget vigtige for mig. For noget sollys og sådan noget. Så jeg har for eksempel ikke en fast kontorplads. Jeg rykker rundt i huset alt efter, hvor solen er. Og sådan nogle ting. Det gør bare, at så er der også sådan en
jeg vil kalde det bæredygtig, men der er ligesom sådan en, at mit liv fungerer uden en ramme. Uden for, en ramme, ja. Ja. Fordi hvis jeg skulle stå op hver morgen og opfinde alting hver dag, så tror jeg også, det ville være svært at overskue at være kreativ. Så for mig har det er også en gave, at de andre ting ligesom er sunde for mig. Ja, så det er understøttende for det, du egentlig men igen, gerne vil. Men igen, jeg er altså ikke, og det er måske i virkeligheden det, jeg prøver at sige, at jeg gør det ikke til en, altså jeg har også lavet nogle kreative produkter, hvor jeg bare har kørt på fucking flæskesvær, McDonald's og ingen søvn og kaffe, ikke? Ja. Altså man kan altså også godt, jeg har ikke lyst til at leve sådan, fordi jeg har lyst til, at de kreative produkter også er rare at være i, og jeg kan holde til det. Ja. Men det er bare det der med at sige, der er ikke en, det er ikke derfor, jeg er kreativ. Det er mere det der med, at jeg er kreativ, og så prøver jeg at indrette mit liv på en måde, så jeg det meste af tiden har det rart med at være i, i både den kreative proces og også resten af mit liv. Ja, det lyder som en god ambition at have, og jeg kan se, at vi har snakket i 52 minutter, så jeg tænker, at det egentlig var en rigtig fin afrunding for det her, for også at tage sig af kunstneren og den kreative, sådan at vi kan have et langt og bæredygtigt liv ind i det. Ja. Ja. Men tusind tak, Sanne, for at du ville byde ind her med dine processer, og det kan være, at vi skal lave en tour. Jeg synes, der er mange andre ting, vi kunne dykke ned i, men det var rigtig dejligt. Men faktisk, hvis jeg lige må slutte på... Ja, må du gerne. Når jeg får tit råd af nystartede kunstnere, eller spurgt om råd af nystartede kunstnere, ikke? Hvad skal jeg gøre, og hvad er det bedste, jeg kan gøre, og alt sådan noget. Ikke? Og mit råd er altid at lytte til de råd, du kan bruge. Og det gælder også det her råd. Altså, fordi der er så mange folk, der gerne vil fortælle, hvordan man skal gøre. Og grundlæggende set, så er det kun dig, der kan vide, hvad der er rigtigst. Mm. Så det der med at prøve at gøre en hel masse, som andre synes, det får bare en på vildspor, og man ender med at lave noget, der egentlig ikke var det, man gerne vil. Ja. Så det der med at lytte til råd, så længe det ligesom resonerer med et eller andet, man synes føler rigtigt. Ikke? Ja. Og det er bare fordi, det handler ikke om at lytte til råd for nogen, man selv synes er fede. Mm. Fordi jeg del med mødt nogle af mine helte og bare tænkte, du er bygget af lort. Ja. Og det er så ærgerligt. Og så har jeg også igen mødt nogen, som jeg måske egentlig ikke har tænkt specielt særligt om, men så har de bare sagt nogle vildt gode ting. Og det er det der, jeg synes, man skal altså lige på en eller anden måde stole nok på, at det, man selv kommer med, er okay, og ikke lægge det for meget over i hænderne på andre. Så de gode råd, også redaktør være. Og ja, for man kan jo have en vis sådan autoritetstro over for dem, der kan sidde med det, man føler som enorm magtfuld position. Vil de udgive eller vil de ikke? Ja. Så det er jo klart, at man kan nemt sådan lægge sig fladt ned, og der synes jeg virkelig, det er vigtigt, det du siger, at holde fast i dig selv og tage det, du føler, der resonerer med det, du kan bruge, og de kan gemme sig uventede steder, sådan nogle diamanter der, og ikke nødvendigvis komme fra ens helte. Ja, godt. Jamen tak for det, og held og lykke med din nye baby her, Nej, som jeg håber for et godt og udbredt liv. Så tak. Ja.